kunne seriøst finde sætninger, hvor man kunne bruge et udråbstegn. Et fucking udråbstegn, som om vi er fucking børnehavebørn, mand. Hvilken sætning kan I bruge et udråbstegn med? Hold din kæft. Men så var der kraftet med en i baggrunden, der sagde, hey, fuck dig. Og så svarede læreren, god døde med os. Ja, nemlig, fuck dig. Hej, velkommen. Oh, for satan, Albert. når jeg får fat i dig, mester. Hvad sker der så, Christian? Hvad? Du bliver jagtet af Albert, ligesom du blev jagtet af de børn i går. Altså, jeg... Christian er rigtig bange for den gamle mand, hva'? Ja, det er nemlig rigtigt, Christian. Lad du bare ved med at løbe. Ham den gamle sted efter mig. Nå, lad os prøve at komme ind på et positivt emne. Hvad skal du lave i dag, Albert? I dag der skal jeg simpelthen til Tivoli. Tivoli? Ah, da jeg gik på handelsskolen, der klagede mine venner altid over. Christian, det er bare navn. Kom nu med op i det gyldne tårn, der sker ikke noget. Er du seriøs, Christian? Det er radiobiler, du kan ikke være seriøs. Det var ikke kun der, de var røvhuller. Christian, du skal prøve det vildeste. Jeg tør ikke. Nej, jeg lover det. Du vil elske det her. Okay. Og så kom jeg en tur i H.C. Andersens verden på den flyvende kuffert. Og da jeg kom ud, der stod alle bare og grinede af mig, mens jeg havde fuldstændig rød hoved. Forresten, Albert, du møder dine fans nogle fede steder. Jeg mødte engang en gruppe fans, der var på kontanthjælp. Og når man er på kontanthjælp, så skal man arbejde for kommunen. Og jeg blev sendt ud som pedel på en skole, hvor jeg skulle sidde og plukke ukrudt hele dagen. Det udnyttede de virkelig. Den næste, jeg skal i studie med, er Carla Mikkelborg. I dag, der har jeg den dejlige Christian med. Carla, jeg rødde mig helt. Nå, det er ham, Christian. Men i dag skal mig og Christian lære om mærkelige ting, piger synes, drenge gør. Ikke fjerner det der snask, der gemmer sig nede der, hvor vandet løber ud. Altså, prøv lige at høre her. Det er der ingen mænd, der gør. Må jeg have lov at snakke færdig? Skal vi måske lave en ting, som vi ikke fatter, hvad jer piger var? Ah, det tror jeg nu ikke lige nej. Da jeg boede sammen med Arke Meller og Delpa Armins far, der var jeg den eneste, der stak min lange arm ned gennem afløbsrøret, fordi hele lortet var fyldt til. Også når det kom til opvasken, så var der ingen bord, vi kunne stille noget som helst på. Selv køkkenbordet var fyldt. Vores affaldsposer var så tunge, at jeg næsten faldt ned ad trapperne på vej ud af lejligheden. Ved du hvad, Christian? Skal vi ikke finde noget, vi kan spørge hende om? Hvorfor fanden går piger på toilet sammen? Hey, ved I hvad? Lige meget med hendes svar. Hey, Ruth. For min kæreste er jo altid mig med ud på toilettet, hvor jeg skal stå og høre og lugte til alt muligt fisen og prutten og skiden. Skat, prøv lige lidt. Hold kæft, hvor er du barnlig. Og vi snakker overhovedet ikke sammen. Nogle gange der spørger jeg, hvorfor jeg overhovedet skal stå derude. Jamen, det er bare hyggeligt. Ja, det synes du. Det var alt for i dag, drenge og piger. Jeg håber virkelig, I nød den her video. Jeg beklager, jeg ikke uploadede sidste uge, men jeg håber, at det her det gjorde op for det. Husk endelig for jeres støtte og tjek beskrivelsen, outroen og id op i hjørnet. Tak fordi I så med. I må have en fortsat god dag. Og tusind tak for 7.500 subscribers. I er seriøst for vilde. Skat, jeg glæder mig sådan til at tidspunkt det er, ikke? Shit.